Den rolle, som Online Advisor har spillet for vores marketingaktiviteter, har overvejende været på vores online-aktiviteter. Det har været som totalleverandør på Google Advertising i opbygning af vores nye hjemmeside. Yderligere kan man sige i forhold til markedsføring og marketing direkte, hvor vi vil ud og lave nogle bannerreklamer, hvor formålet jo egentlig ikke var at øge vores salg direkte, men mere synliggøre os bredere i markedet. Og det synes vi egentlig også er lykkedes. Vi har kunne fornemme både fra den feedback, vi har fået fra forhandlere, at der er kommet lidt flere forespørgsler omkring nogle af de produkter, vi vil ud og promovere, men vi kan også se i vores egen inbox, at der er kommet flere forespørgsler på nogle produkter, som vi ikke har fået fra de regioner før. Hvis vi skal spænde enden over det overordnede og det generelle samarbejde, så har vi jo, synes jeg, en god dialog. Et tillidsfuldt samarbejde. Vi stoler i hvert fald på det, vi får at vide, og føler også, at Online Advisor har levet op til det. Så vi er meget tilfredse og synes egentlig, at vi får en god og professionel vejledning og hjælp. Så det har egentlig bare været positivt. Vi håber selvfølgelig og regner det også med, at det kommer til at fortsætte langt ud i fremtiden.